En flink chauffør i en ordentlig bil, det er det kunderne de lægger størst vægt på. Og det forsøger vi at imødekomme hos Viggo. Taxabranchen er et servicefag, og der skal man yde den service, som kunden forventer og har krav på, synes jeg. Man skal jo behandle sig andre, som man selv gerne vil behandles. Det er jo det, Viggo står for. Og det er jo noget med at komme frem i skoen og komme ud og få åbnet dørene og hilse ordentligt på kunden. Det er rigtig godt. Altså, jeg møder kunder, som er rigtig glade, rigtig søde også. Og bare se det på dem, hvor glade de bliver, bliver jeg også rigtig glad. Altså, jeg fortsætter indtil jeg krasser af.